Velkommen til til Fyraften podcast, også til jer til jer lytter derude. Hjertelig velkommen til. I dag der sidder vi med Louis. Hello. En forholdsvis ung herre. Kan du ikke lige præsentere dig selv, Louis? Jo, jeg hedder Louis Jablonski. Jeg kommer fra Brøndby, faktisk, Vestegnen. Jeg er 16, snart 17 år. Det bliver den 8. april. Så ja, jeg laver lidt film og sådan noget. Og det er egentlig bare det, jeg ser mig som. Også om 10 år, lige nu i hvert fald. Jeg vil rigtig godt tænke mig at arbejde med film, og det gør jeg også i forvejen. Så. Ja. Ja. Og tusind tak, fordi I lyttede med i dag. Det var Fyraften podcast for i dag. Ses i næste. Ej. Det lyder spændende, Louis. Hvor fanden? Tak for det. Er det det? Hvad er baggrunden? Jamen, jeg startede ud. Det var helt bag for 5 år siden, tror jeg det var. Ja. Havde jeg en ven, der skatede. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig at skate, fordi jeg synes, det var sindssygt fedt. Mm. Men det er fedt at skate. Der må jeg skulle sige, der skulle jeg sgu ikke lige igennem. Der holdt jeg mig sgu til løbehjulet. Åh oh, nej, så, det var en af de trælser på banen. Ja, præcis. Så jeg prøvede at lære det, og det gik sgu ikke så godt. Min ven, han havde så det her Kodak-kamera, sådan et andet sportskamera, mm-hmm. som har en eller anden meget mærkelig form i hvert fald, kan jeg huske. Er det sådan datidens svar på GoPro måske? Ja, lige præcis, det var det. Og det var især sådan noget sådan under vandet. Wow, det er helt vildt. Det kunne et eller andet, der er det sejt. Ja. men det begyndte jeg så at gøre. Eller så havde han det her kamera. Og vi tog så ud. Jeg startede med at tage nogle billeder. Det så mega wack ud. Men jeg synes, det så super fedt ud. Så fandt jeg så ud af, at man også kunne filme. Og det var fandme fedt. Oh, sindssygt. Og min far, han havde så på sin MacBook. Den der hvide, lidt ældre version der. Mm. Ja, den flotteste MacBook, efter min mening, der nogensinde er produceret. Oh, det mener jeg ikke, den er mega plastik. Den er mega plastik. Den er fucking fed. Jeg elsker den. Den er fucking plastik, guld. Ja, lige så. Den er fucking fed. Ja, men jeg kom... Det er retro-ting, tror jeg. Måske. Derfor. Ja. Nå, undskyld. Det er lidt. Ja, men jeg vælger så, at... ja. Jeg kommer hjem, eller vi kommer alle sammen hjem, også drenge, vi var 3-4, tror jeg var. Og så tager jeg det SD-kort ud, og jeg finder bare ud af. Jeg ved ikke, hvordan jeg gør. Jeg smider det bare ind. Det var bare logik for mig. Jeg ved ikke, om det er en eller anden gave, jeg har fået. Men det kunne jeg i hvert fald. Og så havde min far iMovie. Eller det havde de alle Apple-maskinen, tror jeg. Ja. Og så kunne jeg så se de her klip, og så var jeg sådan, okay, hvad fanden gør jeg nu? Nå, så prøvede jeg en masse ting, bla bla bla. Og så legede jeg bare med de der effekter. Så viste jeg det så på min fritidsklub, og de synes fandme, det var fedt. Sagde de i hvert fald. Det ved jeg ikke lige. Det er sådan noget, men så er det egentlig bare der, det startede. Så skal jeg bare fortælle videre nu? Du kører bare. Ja, så begynder jeg så at lave noget YouTube. Noget, hvor jeg taler mere til kameraet, hvor det så er mig. Det her skateboarding, det blev mindre og mindre, og jeg begyndte at tale mere ind til et kamera. Så startede jeg sgu min YouTube-kanal, og... Den hedder Louis Jablonski. Det giver sgu da god mening i forhold til det. Ja, det er ret fedt. Vi to har tænkt sådan, at vi kører bare med navn. Vi har været lige kreative, ja. Ja. Jeg tror måske, det er meget vigtigt for lytterne ud at få noget perspektiv på, hvorfor Louis han er med i dag. Ja. Fordi Louis, han er efter min mening, og jeg ved også efter nogle andres mening, nok den bedste 16-årige video-filmmaker, der er. I Danmark lige nu. Man finder ikke en, der har så meget teknisk, men også kunstnerisk forstand på videofilm, som er 16 år. Du er ikke den bedste, Louis, men du er kun 16, skal man lige huske. Og i forbindelse med det har vi jo også haft mig med på nogle forskellige shoots. Ja. Nok ikke lige så mange, som du har lavet for part 2, kunne jeg forestille mig. Altså, nu vil jeg sige efterhånden, nu er det mere bare sådan lidt alle vegne, så... Ja. Altså nu... Men noget, jeg godt kunne se mig at høre, Louis, det er, at du startede en YouTube-kanal. Mm. En sjov anekdote, jeg kan huske, det var sådan et Onwards-fan, så du brugte vores grafikpakke, kan du huske det? Mm. Nej, det er også lige meget. Men du startede den her YouTube-kanal, og så gik du fra den på et tidspunkt, fordi du gerne ville være bag kameraet, er vi ikke enige? Ja, det er nok sådan halvandet år siden, så jeg har lige lavet YouTube. Jeg blev en del af Splay, partnerselskabet. Jeg kom en tur til Oxford i samarbejde med et firma. Det var mega fedt. Fik super mange fede ting ud af det, men nu ville jeg altså bare gerne videre. Lave noget mere sådan filmmaking-agtigt. Eller det kunne jeg stadig lave, men jeg ville gerne mere arbejde med film, og ikke tænke lige så meget over, hvem det var. Jeg ligesom sådan... At jeg skulle ikke tilfredsstille et publikum.
at det skal man jo så stadig, men... Ja, men jeg forstår, mener. Mm. Men du skal i virkeligheden måske tilfredsstille dig selv mere. Mm, præcis, fordi arbejdsmæssigt. Det, jeg synes, der var rigtig meget med YouTube, og jeg er næsten 100 på, at I kan relatere til det, det er, at nogen, man vil rigtig gerne lave det, man selv ligesom synes var fedt, men når man så uploadede det, så fik det altså ikke lige så mange andre views som den der challenge, som bare var mega populær, osv. Og, ja. Og det synes jeg i hvert fald, det ødelagde rigtig meget af det her med YouTube. Ja. Mm. Det giver god mening. Det tror jeg, der er rigtig mange YouTuber, der har haft tæt på kroppen. Altså det arbejde, de måske er allermest stolt af, det er det, der giver færrest visninger. Og det, som man bare lige tænker, er, ja, det går nok. Altså så er det måske det, der boomer allermest, og det, der går viralt, det er jo lidt ukontrollerbart på YouTube-scenen, kan man sige. Men jeg er helt sikkert, kan jeg sagtens forstå, hvad du siger. Mm. Jamen, der er Jonas. I forhold til det der? Ja. Det ved jeg ikke. Jeg tror faktisk, mig og Robert var gode til at sætte escape trendsene dengang. Oh, shit. Okay. Nej, det er sjovt, men forstår jeg, mener? Altså, vi redde faktisk ikke rigtig på bølgen. Skete det selv? Ej, jeg ved det, jeg kan ikke huske det. Men det kommer jo også af, folk synes, det var interessant. Ja, og det var nyt, det hele. Men det, hvad hedder det? Jeg synes ikke, det skal blive for meget YouTube i dag. Modtaget. Jeg synes mere, det skal blive en snak om, Louis, hvad du, hvordan du... Altså, nu har... Altså, bare lige for at måske lige fortælle, at Louis har været med ud og skyde med os på gangen. Vi har budgetteret for ham i nogle af vores projekter som hovedsageligt lysmand. Hvad synes du, der har været, Louis? Det har været meget, meget spændende. Også fordi, at jeg er jo som regel vant efterhånden til at, især i de andre steder, jeg arbejder, hvor man har den her rolle. Og det er jo så det, I fortæller, at det, I kan godt lide, at det er mere sådan spontant, og men ikke så meget rolleopdeling. Og det synes jeg, der er noget rigtig fedt ved. Mm. For at være helt ærlig. Hvordan ser du den forskel? Nu siger du, at der er bestemte, så som regel, rollefordelinger. Hvordan er det anderledes i forhold til, når du er ude og optage sammen med os? Ja. Hvis man nu lige strækker det sådan helt ud. Jeg vil sige, at man får lov til mere. Altså, det er meget mere bredt. Det er... Ja. Jeg kan ikke rigtig lige komme på noget eksempel, men... Men jeg forstår godt, hvad du mener, fordi... prøv at nævne et projekt, du har været på, som har været... Det største projekt, du har været på, hvad har det været? Et eller andet, hvor der har været en DP, en instruktør, altså, har der ikke været sådan nogle projekter, hvor du bare kun skulle lave den ting? Jo, præcis. På nævn, har du ikke et eller andet? Vi optog noget reklame for Hørsholm Kommune, og der var jeg egentlig bare, der var jeg sådan production assistant, PA, så altså, der kan man sige, men der kunne jeg virkelig sådan kigge på de andre og sige, okay, der er en PA, der er en director og en... Ja, altså en fotograf og så videre, ikke? Mm. Så der var der meget det her med, at man er... Der er meget det her med roller, ikke? Man havde ikke så meget at sige. Mm, nej. Det kan jeg også godt huske. Det er lidt sjovt, bare lige for at dreje noget perspektiv. Fordi at... eller paralleller. Dengang vi lavede DOT-optagelserne, Kulle, var du med dengang? Det var nej, du ikke, vel? Det var jeg ikke. Var du, Louis? Nej, det tror jeg ikke, du var. Nope. Men jeg var jo... Jeg betalte jo for den her produktion. Altså ikke mig, men det var mig, der havde pengene til den her produktion. Og det sjove var, at jeg endte bare med at blive sådan en assistant producer nærmest. Altså jeg havde vildt ingenting at sige, for der var alle de roller, og der var alle de her mennesker, som vidste meget mere end mig. Og det er også fair nok, det skal jo også bare lade blive. Fordi jeg vidste jo ikke en skid om det. Men det er bare lidt sjovt sådan der, at man, altså at det man ansætter nærmest, kunne blive sur på en, hvis man lavede en lille fejl. For eksempel, jeg kunne huske, der var en af fotografer eller DOP'eren, han sagde sådan, hent lige et V-log batteri til mig. Og dengang vidste jeg ikke, hvad et V-log batteri er, hvilket er fucking dumt af mig, jeg ikke ved det. Men så gik jeg over og hentede sådan en fucking NFP batteri til et lys, eller NPF. Og så var de bare sådan, hvorfor fuck hænder du ikke bare derunder? Du ved, sådan bliver råbt af af sådan ens medarbejder, fordi der er jo de her roller. Man skal bare, og jeg som producer skal jo have styr på, hvad for nogle fucking batterier der har været. Mm-hmm. Men det havde jeg ikke. Så det forstår jeg 100% godt. Ja, men kan man sige, der er det er måske lidt hård tone at blive, altså, at blive råbt af, når man selv sidder med pengene og selv har ansat folkene. Men det er jo i virkeligheden også rimelig vigtigt, at rollerne er sådan. Altså, de her ansvarsområder, de bare er... Altså uddelt, og der så bare er styr på det. Og hvis man så ikke henter det, altså hvis man så henter det forkerte batteri, så er det jo, hvad kan man sige, spilder tid. Ja, det er det. Og så i sidste ende kom det jo til at gå ud over dig, kan man sige, hvis han nu lige mistede, du ved ikke, 10 minutter af skuddet-agtigt. Så jeg tror det, nu siger du det her med roller og sådan noget, jeg tror sgu det er, der er selvfølgelig ups and downs ved alt. Jeg tror det er vigtigt i mange tilfælde at i hvert fald have rollerne på plads, men det har vi jo også bare oplevet, Jonas, at når vi er ude og optage, så er det sgu vigtigt, at vi, ja, at vi begge to. Ja, men jeg kan også bare huske, at jeg tog mig den erfaring der, og så tog jeg det videre, og så sagde jeg sådan, okay, det skal ikke være sådan her. Hmm.
Altså, jeg vil ikke have det blev sådan her, fordi det er også det, altså når vi er ude og optage, så du kan jo sagtens sige til mig, Jonas, kan du gøre, hvis vi skyder herfra? Mm. Det kan man ikke på sådan en situation der. Der er det, altså det er europæeren, der har, han er den eneste, der siger noget i forhold til det. Ja. Så det bryder mig ikke særlig meget om, og derfor synes jeg også, det var fedt, hvis man sådan, når vi, altså det er også derfor sådan to mands eller tre mands hold, det synes det er meget federe, meget mere sådan charmerende. Det der fucking 12-mandshold, hvor at... Men det er også en del nemmere at kommunikere med hinanden på den måde. Altså, hvis vi to eller tre er ude at optage, så kan vi sgu bare lige hurtigt lige sige, hey, eller komme med et forslag, eller komme med input til hele tiden. Og der er vi jo bare på hele dagen, og har ikke... Ja. Altså, jo, vi har jo vores ansvarsområder, men det er ikke så, hvad kan man sige... hvad hedder sådan noget? Bundet... Hvad hedder sådan noget? Det er ikke så... Karikeret? Det kan godt... Ja, måske. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke. Ja. Så ja. Men Louis, du går i skole nu? Det gør jeg. Prøv at fortælle lidt om den skole der. Ja, jeg går på Københavns Mediegymnasium Forum, og der startede jeg her for et halvt år siden, kan man sige, tror jeg det er. Og min plan, det var jo egentlig bare, at jeg skulle gå på traditionel gymnasie. Ja. Fordi at det vil jeg egentlig bare gerne have, som jeg kan falde tilbage på, selvom jeg egentlig er meget modstander af skolen. Altså jeg er bare typen, der gerne bare vil videre og videre hele tiden. Bare, jeg er også meget flyvsk. Jeg vil bare gerne arbejde. Rigtig vild med at arbejde i hvert fald. Mm. Dog ikke i skole. Hvorfor dropper du så ikke ud? Fordi at jeg bare... Jeg vil sgu bare gerne have det her. Og falde, altså, bare, jeg føler også, det er, der er rigtig mange, der siger det her med det sociale og sådan noget. Det føler jeg egentlig også er rigtigt. Det er rent nok. Men du er 16 år, og hvornår er du færdig med den her uddannelse? Det er 2,5 år. 2,5 år? Hmm. Fuck, man. Så er du hvad? 18,5, når du er færdig, ikke? Ja. Kan det ikke passe? Det passer meget godt. Jeg er ikke så god til regn. Det er også en okay alder at være færdig med en ungdomsuddannelse på. Det er ikke fordi, du kommer sent. Er du ikke også en af de unge i klassen? Eller nej, måske ikke endda. Nej, for du er startet 17. Nej, det er meget. Ja. Nå, men hvad laver du så derude? Du laver meget film, ved jeg. Gør du det? Det gør. Altså, det er jo et mediegymnasium, som sagt. Og det er meget nyt. Vi har sådan vi har nogle dedikerede timer til, altså det her meget sådan filmrelateret, billedrelateret. Så jeg får i hvert fald lov til at ligesom kombinere min niche, det jeg interesserer mig for, min passion, sammen med gymnasiet. Så det, jeg synes, det er en fucking god løsning, jeg har fundet. Man kan sige, kan man sige, at det er sådan en linje på altså en traditionel gymnasie? Det er det, uddannelse. Det kan man godt sige. Fordi da jeg tog handelsskolen, gik jeg også på en retning, der hedder marked med innovation. Ja. Og det var også, fordi jeg interesserede mig meget for iværksætteri. Ja, præcis. Ja, det er rigtigt, det har jeg glemt at nævne. Men jeg går på en linje, der hedder film og tv. Jo. Ja. Så ja, der er jo et specifikt fokus på det her. Mm. Hvornår tror du, den linje den kommer til at hedde SoMe? Det ved jeg sgu ikke. Det, Ej, der er igen, der er meget forskel på film og tv. Er vi ikke enige, Louis? Synes du ikke det? Jo. Det kan vi dykke lidt i dybden om. Hvad synes du? Altså, fordi noget, jeg tit hører, det er, at der er specielt meget... Du må ikke, hvis du laver video, så må du fandme ikke kalde det film. Det må du ikke bare ikke, hvis det ikke er film. Er vi ikke enige? Jo. Er du ikke også blevet det? Jo, altså jeg føler, at video, det er mere sådan noget... Der er ikke noget budskab. Ikke altid. Eller det er mere sådan... Jo, der er budskab, men det er bare mere sådan... Der er det hele, det kommer meget mere sådan... Det er ikke så det bliver bare lagt på bordet på og så videre. Man siger det, at det ikke er så... Det er på samme måde er så analytisk et værktøj. Altså, hvis man nu sammenligner video med film, så er film måske en ting, man kan dykke dybere ned og så fortolke hver eneste sekund nærmest. Altså, hvor der er lidt mere sans for det hele. Giver det mening? Ja. Når jeg siger det. Hvor et video er, hvad kan man sige, ikke fordi jeg skal sidde og gøre mig sindssygt klog på det, men jeg tænker, det er sådan lidt mere et lidt mere sådan flyvsk medie, hvor man kan have plads til, at der kommer input hele tiden, man ikke nødvendigvis holder sig fast til et manuskript. Ja. I virker lidt tomme. Nej, men det giver mening. Okay, godt nok. Fordi det er godt, at jeg bare sad og fyrede et eller andet af, som vi slet ikke var enige med mig i. Jamen, jeg synes, det er spændende, men jeg har bare aldrig sådan rigtig tænkt over det. Okay. Jamen, det er bare fordi, jeg mødte jo det der, da vi lavede der DOT, der sagde jeg sådan, der kaldte jeg det film. Nej, hvad fanden var det? Jeg kan ikke huske, jeg snakkede med en eller anden dude, og så sagde jeg sådan, at jeg lavede film, og så blev han sådan, film, det gør du ikke, for det var video. Så blev han blev nærmest sådan sur, fordi at han sådan, jeg laver film. Altså, du ved så ikke, hvad film er, ish. Du laver video, du går ud med et kamera og filmer, det er video. Film, det er, så skal du have et helt hold. Nej, jeg synes også, man skal tage det lidt roligt.
Altså, jo, men det er bare den, det. Er bare så ikke, man skal være... altså, man skal heller ikke på den måde gøre sig selv til dommer for, hvad alle skal kalde hinandens hobbyer eller passioner. Eller, altså, nej. Det giver jo god mening, at man skal finde nogle definitioner på tingene, men det behøver heller ikke at være så firkantet det hele, synes jeg ikke. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes også, det bliver forkert af at kalde vores ting film. Det er også derfor, vi kalder os for videoproduktionsskab og ikke filmproduktionsskab. Ja. Det ville være meget forkert at sige film, synes jeg. Men jeg tror, altså generelt, hvis man nu tænker kunde-wise og henvender sig til kunder, så tror jeg, der vil det, altså så er det 50-50, der kalder det for reklamefilm eller for reklamevideoer. Altså det er meget sådan jævnt fordelt. Jeg tror også, man har nemmere ved at købe eller sælge sig ind dyrere, hvis man kalder det film. Helt sikkert. Det har mere den der sådan mere professionelle ting til det, faktisk. Tænker jeg. Ja, det er nok. I hvert fald. Det lyder lidt dyrere, kan man sige. Film? Okay. Hvad snakker vi? Ja. Video nu. Video, når det er YouTube. Ja, men video, det lyder som sådan en. Skal vi lige lave en lille snas? Ja, præcis. Så lyder det som lidt mere sådan lidt. Rolig nu. Det er sådan noget, man lige hurtigt fanger på telefonen. Mm. Sådan en hjemmevideo. Hvad er det for en hjemmevideo, Jonas? Ikke noget. det er jo et interessant emne, det her, Louis. Synes du ikke også det? Jo. Hvad er drømmene i fremtiden? Når vi snakker film / video, hvad vil du? Hvad vælger du? Der er nogle forskellige nogle ting, ja. Enten så er jeg meget højt ledende i et firma eller et eller andet. Ja. Eller så laver jeg mit eget, hvor jeg bare kører derudaf. Men hvis, når du siger meget højt ledende i et firma, så har altså en direktør, som han har jo ikke noget med video. Hvis nu vil jeg sige M2, ikke også? Jeg vil sige meget højt ledende inden for sådan den kreative. Okay, fint nok. Fordi Morten her snakker om, han kender jo direktøren for M2, og han laver jo intet med video overhovedet mere. Ja. Altså det er virkelig kun sådan noget administrativt, og hvad man kan snakke med kunder, og hvad til møder og sådan noget. Ja. Så man har slet ikke hånden på kogebladen, når man er deroppe, i forhold til video i hvert fald. Man siger, den administrerende direktørs rolle er jo, som ordet siger, administrerende. Ja. Så det handler jo netop om at have det der store overblik over, hvad fanden der rører sig. Du tænker måske at være projektleder, eller det du tænker på? Ja, jeg kunne faktisk godt tænke mig at være noget projektleder, hvor jeg bare ligesom, ja, det er bare mig, der leader det hele. Har nogle forskellige hold, der laver den her, vi skal lave den der, sætter producer på, Ja, det giver mening. Det var fedt. Har du mange gode idéer? Skriver du dem ned, når du får en god idé? Ja, det gør jeg. Er du i gang med at skrive et eller andet sjovt? Det er sjovt, du siger det, fordi jeg er lige gået i gang med noget, men det er mere bare sådan noget for mig selv. Altså det er ikke fordi, de ikke må høre noget om det eller noget, men det er bare mere sådan, jeg savner lidt det der med at lave noget for mig selv. Nu synes jeg, at nu er der gået halvandet år, hvor jeg kun har fokuseret på det her med at lave noget for at tjene penge. Ja. Fordi at jeg synes, man lidt ligesom da jeg talte om YouTube før, tit så ender det op med, at man ser, at man kan få nogle penge for at lave det her, og så bliver det bare mere og mere, mere, mere penge, man kigger på, i stedet for, hvad der gør en glad. Og det er meget det her, jeg føler, jeg mangler at tænke på nogle gange. Ja. Og hvad er det for eksempel? Altså nu, mig og Kulle, vi tog titanen for at gøre, gør et kæmpe stykke arbejde i forbindelse med den titanvideo. Altså min idé, det er egentlig bare at tage en masse, helt vildt meget, fordi jeg gemmer alt det, jeg optager for det meste. Og så bare opsummere det her i en video, og så bare helt vildt mange klip, om det så er iPhone-klip, eller noget lortebillede, eller sådan noget, så tror jeg i helheden, det bare vil se sindssygt fedt ud, hvis man bare sammensætter det på en eller anden fed måde, med noget voiceover, eller noget, jeg ved ikke. Så det er meget klippeprocessen, det er ikke så meget at skyde. Ja, helt sikkert, forstår jeg. Er det et projekt, der er, hvad kan man sige, under stablen hele tiden, altså i led, altså det er noget, du lige fanger, hister her, og så er det måske et projekt om et par år, okay? Det er også, så ved mit budskab, det er egentlig det, der skal være fokus på, det er det her med, prøv at kigge den anden vej, end pengevejen hele tiden. Ja. Det vil oplever meget det i din omgangskreds, at det er penge, det handler om? Ja, helt vildt, helt vildt. Også fordi det er YouTuber eller hvordan? Ja. Okay. Især. Ja, men jeg forstår, altså, og jeg kan også sagtens sætte mig ind i det. Jeg kan bare ikke rigtig sådan relatere til det, fordi jeg har aldrig nogensinde meget råber noget aldrig stadie, hvor vi kunne tjene gode penge på det, vi lavede. Så det var sådan, jeg tror, det så spørgsmålet også bare, hvad gode penge er, fordi nu er jeg også ung, jeg er hjemmeboende og så videre, ikke? Så hvis du forstår, hvad jeg mener. Det forstår jeg 100%. Vi snakker 3.000 kroner max for en video. Ja. Altså, det er jo ikke mange penge i forbindelse. Altså, det var for sindssygt dengang, jo. Det var altså, lige da man gik fra overgangen til, at man ikke kunne tjene penge, til man kunne tjene penge, så var alt jo meget
Altså, jamen, du så fik en femmer for... Altså. Men det var ikke så meget, at man blev sådan hirrende efter det. Nej, nej. Det er ikke fordi mig og Robert... Jo, mig og Robert var sådan der, åh, fedt, 3.000 kroner, så kan vi lige fyre det af på to byture. Men så var det heller ikke mere. Det er ikke fordi... Det var ikke kontinuerligt. Det var ikke sådan... Nå jamen, så laver jeg lige det her igen for at få de penge igen. Og det, altså, det tror jeg, man oplever meget mere, hvis man får AdSense-penge, for eksempel. Fuck, vi skal ramme 200.000 visninger på den her video, for så ved jeg, at jeg kan fortjene, hvad ved jeg, 5-6.000 kroner. Mm. Altså, forstår jeg, mener? Ja. Så bliver det sådan et tankemønster. Og så begynder man lige at fokusere på pengene frem for content. Mm. Men det oplevede mig og Robert aldrig, at vi frem for pengene. Altså vi lavede for helvede. Altså til slut af vores kære, der lavede vi fucking en sitcom med hvor, kan du huske den, praktikanten? Kan du huske den? Ja. Det var ja. En sitcom. Og der var ikke nogen på dansk, vi havde ikke nogen idé om det ville blive taget godt imod. Det gjorde det heller ikke sådan. Jo, det blev taget godt imod, da man så det, men der var ikke så meget, der så det. Så på den måde kan jeg ikke rigtig relatere til de pengene. Men jeg forstår godt, hvad du mener, Louis. Altså det der med... Og det er også det, mig og Kulle, vi gjorde jo, dengang vi tog til Italien. Altså, vi lavede opslag i går på LinkedIn, hvor vi også skrev, at vi havde droppet. Mega fed idé, mega fed idé. Hvad kan man sige, i det scenarie, der brugte vi jo faktisk penge på at arbejde som gal. Altså, vi brugte resten af vores penge på at arbejde. Jo, vi fik ikke løbet så meget. 2 måneder eller sådan noget. Præcis. Altså, så det er jo det er lige pludselig meget, meget anderledes, når man tjener penge på noget arbejde, så bruger man penge på at arbejde. Det er også en, hvad kan man sige, en situation, jeg har været meget i selv i løbet af de sidste mange år, hvor jeg har haft mit kontor, hvor jeg bare sådan hele tiden har følt, okay, fuck, jeg betaler faktisk for at altså arbejde. Mm. Så ja. Men fik du vel også noget ud af det? Vi fik meget ud af det. Altså, der er kommet en så fed respons på det, og der har jo... Jo, men jeg tænker, i forhold til det kontor, der... Når ja, også det, men jeg forstår altså på begge punkter. Ja, ja, selvfølgelig. Selvfølgelig får man noget ud af det, men det er bare en sjov... Altså det er bare en sjov, synes jeg, et sjov scenarie, at man betaler for at kunne arbejde med sig selv. Altså, eller for sig selv. Giver det mening? Mm. Jo. Det er også det, det gør vi jo også her. Der er jo ikke andre, der betaler andre end os selv, for at vi har et kontor her. Nej. Ja, var det fuldstændig... Nej, det gør nej. Men altså, ja, for lige at vende tilbage til Italien-turen, det er jo noget, vi... Vi brugte sindssygt mange penge på det, vi brugte sindssygt meget tid på det, men det, igen, så er det jo sjovt nok bare det, der lige giver det i sidste ende, i forhold til, at vi fik jo sindssygt meget fed respons på det her, da vi delte den her på LinkedIn og den anden dag, så var der jo også nogle stykker, der skrev og sådan noget. Ja, så, det er fucking fedt. Det er mega fedt, og vi kan jo bruge den i mange forskellige sammenhæng. Det er jo noget, vi også sender ud som referencer til folk, hvis de skal have lavet et eller andet. Og jeg kan huske, der er nogle stykker, der har sagt, at de synes klart, det var den fedeste reference, vi havde. Så det har ikke været det skulle ikke være dumt, en dum investering. Nej, det var fucking ja. Og så fuck ikke at få løn i 2 måneder. Det finder vi nok ud af, jo. Så bare lave nogle 20 nogle hælervarer og sælge dem. Er det ikke det? Ja, nej. Hvis man nu tager dig, Louis, og sammenligner med andre 16-årige gutter eller gutinder, hvor føler du så selv, du differentierer dig frem for dine jævnaldrende? Jeg føler, at jeg har været... Jeg er også. Jeg er rigtig god til at række ud og sådan rigtig sætte gang i nogle ting. Ja. Den måde, jeg i hvert fald startede på med at komme ind i den her filmindustri, det var, at jeg bare blev ved med at skrive til folk og... bare at sige sådan lidt, fuck it. Altså, nogen, de var bare sådan, nah, ja. Og så blev jeg også ved, og hvor der så var andre, hvor de faktisk til sidst bare var sådan, ja, kom, okay, lad os prøve. Det var i hvert fald sådan, jeg kom ind på part 2. Jeg blev bare ved med at skrive. Nå, ja. Og nu hylder I dig derinde, jo. Ja, og så, ja, præcis. Men er det i virkeligheden det, du tror, der skal til, hvis der nu er andre jævnaldrende til dig, der sidder og lytter med, og har et eller andet, en sindssyg passion inden for et eller andet? Hvad kunne man give dem et eller andet råd i forhold til det? Nu har du selv klaret den på den måde, indtil videre. Ja, i starten så bare være sådan, fuck pengene, ja. Og bare søge erfaring, og connections også, netværk. Det var i hvert fald bare det, jeg gjorde. Føler du ikke meget modstand, når du kun er 16? Nej, faktisk ikke. Gør faktisk du ikke? Men i forhold til det tekniske også, fordi Louis, du har også tit sagt sådan, nå, hvorfor går det ikke bare sådan? Eller nå, så lærte de også om proxyfiler for dig af, og ja. Du ved, hvor kommer al den læring fra? Hvor, eller den viden fra? Du ved, altså, jeg er overbevist om, jeg har siddet med Premiere Pro i 10 år nu, jeg er overbevist om, at du ved mere om Premiere Pro, end jeg gør. Ja. Altså, jeg ved det, jeg føler, at jeg lærer en ting hver dag, fordi at hver gang jeg sidder og arbejder med noget, så dukker der altid et eller andet problem op, eller en eller anden ny idé, der kommer op.
hvor jeg er sådan, okay, jeg skal finde ud af det her, om det skal gøres på den der måde, eller den ene måde, eller den anden måde. Så enten så spørger jeg nogen, eller så altså Google for helvede. Ja. Og du kender altså, det vel også selv, men ja, nogle gange er det bare... Jeg plejer jo at sige, at hele min uddannelse, den er bygget op omkring YouTube. Ja. Jeg har også set alt det, jeg ved, du har set på YouTube. Er det ikke også lidt det samme sted, du er? Jo, for fanden. Altså, ja, jo. Altså, mere bare internettet, tænker jeg. Ja, det er nok. Men ja, Google, YouTube på telefonen. I starten var det også bare YouTube. Nu er det mere sådan, søge på noget, ja, fordi man kan og engelsk noget. Og sådan noget. Men problemet er også bare, jeg synes, det der irriterer mig, hvis nogle forumer, der man går ind, så er der bare fucking meget tekst, og så sidder man bare og tænker, åh, jeg magter det ikke. Så det hurtigt bare lægge på en video, og så lige scrolle igennem, og så se, hvordan det bliver gjort. Ja, der, jeg har det på en anden måde. Det er lidt nemmere at bare lige gå ind og kigge skimme. Okay, det der ord, det skal jeg have. Det der, ja. Okay, step one, så ser jeg nogle tal. 1, 2, 3, 4, 5, gør det her, det her, det der. Der føler jeg bare sådan, det er meget nemmere. Ja, okay. Mm. Det er for simpelthen i dag, der skulle lave det der fucking lort til det der OBS noget, ikke? Og der sad jeg virkelig og læste de her skids, og prøvede så at skimme det igennem, hvordan man skulle gøre, men det kunne jeg bare, jeg tænkte bare, så gik jeg ind på YouTube-video, og så fandt jeg så nogenlunde ud af det. Så jeg er lidt nemmere på video. Ja. Også fordi jeg ikke er så glad for at læse. Så. Nej, ej, det er jeg heller ikke. Du har været ude og filme med Red Camera, det har jeg set. Ja. Det har jeg ikke været ude og filme med nogensinde endnu. Nej. Hvad er i forbindelse af det med? Det var faktisk et privat projekt, jeg lavede som en ven, hvor at, der var ikke nogen penge i det. Det var en kortfilm, vi lavede. Ja, der var det meget det her med hold faktisk. Men der var forskellen jo så, at der var alle gjorde det ligesom frivilligt. Og der vil jeg sige, der kunne man i hvert fald se en difference, fordi at alle var ikke 100% erfarne inden for det her område. Ja. Og så kan man så vente om at sige, så gjorde det lidt, at de havde ikke lige så meget de her ansvarsområder, men, og det gjorde ikke noget, hvis du ikke vidste noget 100% om det her. Fordi at ligesom, du gjorde det frivilligt. Ja, præcis. Okay, det giver mening. Mm-hmm. Er det den der kortfilm, hvor der er en ung, der kommer ind i sådan nogle stofproblemer? Er det ansvar, du tænker på nu? Ja, det tror jeg. Ja, nej, men det er ikke den. Det er ikke den. Det er den en, der har set før? Nyt shit. Er det udkommet nu? Nej, det er det ikke. Okay, så må du lige sende mig. Jeg kan vise det. Hvad med ansvar for eksempel? Altså, Louis har lavet en kortfilm, der hedder Ansvar, ikke også? Er vi ikke enige? Jo. Og er det i forbindelse med skolen? Det var i forbindelse med Filmexhus, vi går på. Noget Next. Har jeg fortalt om det før? Det tror jeg... Nej, det tror jeg faktisk ikke. Nå, det er ude i Centrope. Det har jeg heller ikke fortalt om. Men der i Filmbyen, der har jeg gået til i... Jeg tror, det er snart 2 år. Det her, der er Station Next. Og der lærer man meget om de her traditionelle ting og sådan noget, som jeg egentlig ret meget imod. Det her med du må ikke kompositionere dit billede sådan her og så videre, så videre. Men jeg føler stadig, at det er super fedt, fordi at du er ikke tvunget til at gøre de her ting, når du kommer ud. Men jeg synes, det er fedt, fordi at du kan ligesom kombinere det du kan i forvejen, altså det jeg gør i form af hvad jeg synes er fedt, og så ligesom kombinere det med den traditionelle stil, som der ligesom er blevet kørt. Mere teoretisk stil måske. Præcis. Ja. Mm. Det man lærer mediefag i skolen. Eller mediefagsfag. Ja. Mm. Ja, der har jeg gået i 2 år. Nå, vildt. Jeg er gerne i 3. år. Og det er frivilligt, det gørs. Altså det er sådan. Det er frivilligt. Betaler du penge for det? Nej, jeg tror faktisk, det er staten. Nå, sygt. Og nå, tak til staten. Men det er kommunen. Der er jo sådan nogle ting, man bare skal gøre, hvis man gerne vil være. Altså, jeg føler også bare, det er forkert nogle gange. Nu modsiger jeg måske det mig selv, men jeg føler, der er mange, der sådan. Jamen, så har de lavet med YouTube, og så har de lavet, du ved, sådan et video. Men det rent nok, det teoretiske er jo også fucking vigtigt et eller andet sted. Mm. Så hvis man gerne vil ind i den her branche, så, og man er ung, så tager fat i nogle af de her ting, som, altså, som du også gør, Louis. Vælg din uddannelse på baggrund af film og medie, eller tage på, hvad var der, Next Copenhagen, Centropa, ja, ting, og være med til det. Fordi du lavede faktisk en fucking fed kortfilm. Jeg har set den. Den er fucking nice. Hvad filmede du med der? Hvad for nogle? Ja, der skød vi FS5 faktisk. Så gør lillebroren det? Til det der. Nå, fint. Hvad for nogle objektiver kørte I med? Vi kørte, jeg tror faktisk, det var sådan noget Rokinon. Du ved, det der. Ja. Det der, de også, vi har så ude på par 2. Ja, helt sikkert. De er også fucking luksus. De er super nice, og de er ret billige. Er det? Tip til jer derude. Rokinon. Det er sådan en pakke, man får, ikke også? Ja. Super fed. Kunne det? De er fuld manual. De er fuld manual. Kommer de der, kommer de der hundøjne altid, når det handler om penge? Kunne det? Har vi råd? Må jeg? Vi har faktisk kun et objektiv. Ja. Det er faktisk lidt pinligt. Nej. Vi leger det bare. We need some more. Jeg har lagt mærke til, Louis, at når det handler om udstyr, så er du fandme meget skarp, mand. Du kender meget til det. Mm. Du kender mange, altså alt fra lys og objektiver. Altså. Det er jo sådan nogle ting, jeg ikke lægger mærke til, fordi jeg sådan, det ligger bare i min natur, hvis du står. Ja. Så jeg er bare sådan, det er sådan noget, jeg bare har lært hen ad vejen. Louis, den bedste lampe, der findes. Kom med det.
Jeg tror, det er sådan noget Arri Sky Panel, eller sådan noget, derude i. Men det er super, super dyrt. Nå, det er der, der så koster lygterne sådan en jetjær, spidser en jetjær. Sådan noget 20-30.000 kroner for sådan en lygte. Altså bare sådan for sådan en lampe. Den havde vi faktisk ude til, at det var tænet. Der købte vi eget lys. Nå ja, de der multicolor, de er så fede. Fuck, hvor er det fede. Det var det, ikke? Jeg ved ikke. Sidder jeg bliver lidt opstemt over noget lys, eller hvad? Jamen, det, jeg synes, de er så fede. De er fucking fede. Ja, men de der aperture, vi kørte med sidste produktion, det var du sgu også ret opstemt. Nå ja, de der light domes der. C300 eller sådan noget. 300D, 300C. Ja. T, tror du. Ja, der var den. Ja. De var også fede. Der bliver talt lidt om udstyr. Men jeg kan godt lide. Jeg kan godt lide det tekniske. Ja. Det ved ikke, om du er så vild med kunne det. Overhovedet ikke. Altså det der jeg er, det er virkelig ligeglad. Jeg ved, det skal bare spille. Og det ved jeg, du har godt styr på, fordi du synes, det er spændende. Jeg synes, det er fucking spændende. Jeg synes også, man skal passe på nogle gange med, at man ikke ligesom begrænser, hvad man kan på grund af udstyr. Det skal man også virkelig passe på med, fordi det oplever jeg også bare hele tiden. Ja. Hvor jeg er sådan, jeg har ikke det her, fuck. Og så bliver jeg ligesom demotiveret, og det er fandme farligt. Mm. Men noget jeg også synes jeg har set, altså sådan noget som Casey og Dan Mays og sådan noget, de siger it doesn't matter what kind of equipment you have, it's storytelling eller sådan noget pis. Der er jeg altså uenig. Altså jeg tror ikke på, at man kan lave en fed video, hvis man ikke har et ordentligt kamera. Det tror jeg ikke på. Jo, det kan godt være, man kan lave en fed video, men så skal den have en anden retro-stil. Forstår jeg, mener? Jeg tror ikke på, at du kan hive en fucking gammeldags camcorder frem, sådan en, du ved, HD man holder her, og så lave en fed video. Så kan godt være, at man kan lave en kunstnerisk video, og det giver mening i forbindelse med, men jeg tror ikke på, at du kan... Ja, det er lidt overfladisk. Altså, you can use whatever camera you want. Altså, det... Nej. You can use this potato. Ja. Der er faktisk nogen, der har lavet et kamera ud af en kartoffel. Kan du komme ud af en corridor? Eller ja, corridor. Så bliver det lige pludselig mega bogstaveligt, når man siger, at det optager ligesom en kartoffel. Du skal passe på, hvad du siger. Det bliver bogstaveligt, du. Men ja, det bliver sådan lidt... Det er sådan lidt abstrakt, den der sætning med, at man... Altså det handler om storytelling udelukkende, og man kan filme alt. Altså det skulle sidste hen, altså langt hen ad vejen også hvad forbrugeren og seeren ligesom synes om det. Så jeg tror det er en lidt for simpel sætning at sige, blot fordi de selv har haft succes med det. Ja, det synes jeg også. Ja, præcis. Også fordi når man ser sådan nogle dårlig kvalitet videoer eller noget med, så hopper man også hurtigt fra, synes jeg i hvert fald personligt. Apropos corridor, det er ikke taget. Jeg forstår ikke, altså deres corridor crew, har du set det? Deres behind the scenes. Altså du ved, det irriterer mig, at de ikke bruger nogle bedre kameraer, når de har det. Ja. Jeg ved ikke, om du har set det. Er det deres vlogs, du taler om? Ja, jeg snakker om deres vlogs. Jeg føler ikke, at det behøver at være bedre end et 70D. Jeg bliver nogle gange irriteret over sådan, jamen er det ikke 70D, de bruger? Ja, det er så. Og det er jo gamle kameraer fra 212 eller sådan noget. Altså, og de har jo reds og alt muligt lort. Altså, hvorfor bruger de ikke bare noget af det i stedet for? Jeg ved godt, det er lidt mere, red. Jamen, jeg ved godt, det er mere hardcore og klippy og sådan noget, men det bliver bare sådan lidt... Ja, men der synes jeg sådan personligt, også fordi jeg har øjne for det, så bliver jeg sådan lidt irriteret over, at når udstyret ikke er på plads. Og det kan jeg se med det samme, når jeg ser noget. Ja. Det ved jeg ikke, hvordan du har det med det, Louis. Du kan også godt se, når noget er... Jeg tænker rigtig meget på det før i tiden, men jeg føler, at jeg er blevet jeg føler, at jeg er blevet bedre i hvert fald til at være sådan, nå, det skulle da... Fedt klippet, det er fedt. Så fuck lidt, om det er super skarpt og så videre. Det synes jeg er blevet bedre til, og det er jeg glad for. Ja. Hvad med sådan filmfestivaler? Ja. Er der noget, altså har du noget indtaget pipeline? Scenen endnu? Det har jeg ikke nu, nej, desværre. Men der går lige et par år, så kommer jeg. Så er du der. Så kommer jeg. Nej, jeg har sgu ikke... Altså den der ansvar, den kommer nu på filmfestivalen. Gør det? Ja. Og så ude på Next, der er vi også ved at producere vores sidste produktion. Det er det tredje år. Der tænker jeg, at jeg skal være kamerafotograf på. Det glæder mig sindssygt meget til. Fedt. Det skal jeg også se. Er det jævnere, når du går med? Ja, der er det fra... Det er sådan noget fra 13-14 år op til sådan noget 18. 18-19, tror jeg. Okay. Ja. Er du ikke... Altså, apropos det, jeg ville faktisk spørge dig noget før, med i forhold til medieskolen der. Er du ikke en... Altså, når du... Det oplevede jeg i hvert fald. Jeg ved ikke, om du kan huske det, Kulien, men da vi gik på F-skolen, ja. Der havde vi jo også et mediefag, eller sådan en linje. Og jeg var jo bedre til en lærerne til alt det, vi lavede. Så jeg fik bare lov til at lave lige, hvad jeg ville, ikke? Ja. Er det ikke sådan også på skolen? Jo, altså, lærerne er jo ikke gode tekniske. Og det er jeg egentlig også meget glad for selv, fordi at... Så er det lidt lige meget, så kan de bare stå og være stolte af mig og ikke tænke over det.
Men så det, jeg synes er fedt, det er, at man lærer mere det her journalistiske og juridiske, som er sådan noget som planlægning og sådan noget. Det synes jeg, de er ret, ret skarpe i. Ja. Og igen, det er det meget traditionelle, ja, man lærer, som jeg bare synes, det er lidt lige meget, men det er fedt at kombinere med det med sin egen stil. Ja. Har du nogensinde overvejet at læse jura? Nej. Du ligner faktisk lidt sådan en lidt sådan en type, der kunne læse jura. Gør det? Jeg ved ikke, hvad det er. Er det kompliment, eller? Ja, det ved jeg ikke. Det synes jeg, du skulle tage. Det er så mange damer, de der. Jeg kender et par stykker, der læser jura, så de er meget... Det er en vild indskydelse. Ja, ja, det er. Bare fordi du sagde det der jura hurtigt, så kommer jeg lige til at kigge på dig sådan, jura, ja, det kunne du egentlig godt. Ja. Stå og forsvare en eller anden i en eller anden vild retssag eller sådan noget. Ja, det kan være. På fransk, selvfølgelig. Jeg kan vi lige få lidt mere fransk? Hit me up. Kan vi lige få lidt mere fransk dialekt? Lær mig lige nogle ord. Patat. Hvad betyder det? Det betyder... Jeg har ikke engang sagt. Jeg tror, det er sådan en pølse, men det lærer ikke, man... Patat. Patat. Lærer godt. Hvad mere? Hvad kan man sige? Baguette? Baguette. Paraply. Det er jo klassiker, den lærer sindssygt godt. Baguette. Tu veux en baguette? Tu veux en. Hvad betyder det? Vil du have en baguette? Tu veux en. Nej, tu veux en baguette. Tu veux en baguette. Tu veux... Det er fordi, det lyder som tu veux en baguette. Præcis. Tu veux en baguette. Tu veux en baguette. Tu veux en baguette. Fuck. Ja, jeg burde faktisk bedre til det. Ja, du burde være bedre. Det er lige pludselig blevet public service, det her næsten. Ja, nu skal jeg så også snart have penge på det her gang. Jeg har faktisk altid ønsket mig at indtage det franske sprog. Jeg synes simpelthen, det er så behageligt at høre på. Altså, hvis man tager tysk og fransk, så synes jeg virkelig, at tysk er det grimmeste, og det er altid synes. Ja. Nisse er skøn. Har du nu sådan oplevet, at du kan bruge det franske sprog i forhold til dit virke? Nej, det har jeg ikke. Og hvorfor er det, bare lige til podcastlytteren, hvorfor jo, er det? Jo, der er faktisk nogen, der synes, at det er sådan kunstnerisk. Ja. Der er sådan, fordi de sådan, der er mange, der ser op til franskmænd, som jeg kender i hvert fald, som ser det som sådan en kreativ gestus, men mere sådan kreativ. Ja, og det giver mening. Gør det? Ja, men det synes jeg, fordi man ser jo de her franskmænd sådan, så kan de male. Især for film også, synes jeg. Det er jo meget de der gamle film. Ja. Jeg ved faktisk ikke så meget om film. Nej, det gør jeg heller ikke nok. Altså, jeg har engang set en af de der sådan, såkaldte film i biografen en gang. Så jeg ved alt. Det er meget fedt. Jeg så engang en film, jeg ved alt. Nej, men jeg føler ikke, jeg ser nok film, fordi allerede altid ud... Jeg tænkte, jeg havde meget styr på film, da jeg kom ud på den der filmskole, Station Next. Og så fandt jeg ud af, at nej, det gør jeg fandme. Altså i forhold til, at altså, jeg har ikke set en skid film, føler jeg nu. Fordi de går altid og taler om sådan internt. Det er ligesom i... jeg kan ikke engang nævne noget. Altså jeg ser ikke nok film, siger jeg. Jeg ved ikke, om det er, jeg har ikke nok tid, eller om jeg bare ikke får det gjort, eller jeg ved det sgu ikke. Og så er der sikkert sådan nogle mega spacey indie-film. Ja, der er også nogle af dem. Det er ligesom ham, der blander i den der, hvor der kommer... Lige præcis. Ja. Ej, det er sindssygt. Altså, det er også, men der er jo bare nogen, der ikke laver andet. Jeg kan huske, at hver gang jeg var lille, og jeg skulle ned i den lokale kiosk, og lege en VHS, VHS-bånd. Er du så gammel? Ja, det var de første film, jeg lavede, det var... VHS i kiosken. Der stod der som regel altid den samme mand, og bare var ved at... Stod bare lige og kiggede bladret, lige at se, hvad der var kommet nyt ind og sådan noget. Og der var jo, man kan sige, der var jo sindssygt mange af de samme, man bare sådan... Det kan folk sikkert også huske, dem der har været i Blockbuster. Der er jo bare de der folk, der bare render rundt og bare tjekker, hvad der er det nyeste, og sådan mega filmnørdagtigt. Så ja, jeg ved ikke, de hvorfor... Det var bare en lille anekdote, jeg gerne vil dele, ikke? Man lavede VHS. Hvor gammel var du der? Der var jeg jo helt lille. Altså jeg kan tydeligt huske, ønske, jeg havde været der. Min første filmoplevelse her er jo enten de der VHS-bånd, som mine forældre de har optaget. Altså man kunne optage film, når de kom i fjernsynet. Ja, det gør du. Det er også det der, man kalder piratkopiering nu til. Men det var ikke lovligt dengang. Nej, det tror jeg ikke, det var. Nej. Jeg tror ikke, der var lovgivning omkring det. Men i hvert fald så... ellers det der med, jeg kan huske, jeg fik... hvad fanden var det, jeg fik... Spy Kids på VHS i fødselsdagsgave. Jeg tror jeg var 7 år eller sådan noget. Det havde jeg sindssygt optur over. Spy Kids. Har du nogensinde oplevet VHS-film? Ja, men jeg har faktisk skudt på det her for nylig. Nå. Det er sindssygt fedt. Jamen, har du oplevet sådan en rigtig VHS-film? Det er en stor blokke, der man popper ind i. Ja, men jeg tror det hedder VHC, det jeg skudt på. Det var sådan, de mindre, tror jeg. Kender I dem? Ja, VHC, det er stor bånd der. Ja, præcis.
Men har du nogensinde oplevet sådan, du ved, familieaften, hvor man lige smider det ved OS, og så skal man køre den tilbage igen? Kan du huske det? Ja. Jeg kan ikke huske det, men jeg kan i hvert fald huske, at vi havde nogle af de der komponenter derhjemme og sådan noget. Ja. Ja. Jeg ved fandme ikke, hvor de er blevet af. Jeg kunne huske den store, jeg mener, der var sådan et diskussionsemne hjemme med mig, at man skulle fandme huske at spole lort, det lortebånd på plads. Altså, ja. Ellers så... Så når man er færdig med en film... Ja, det tog, hvad, så man tog lige... ikke sådan 3-4-5 minutter at spole tilbage. Det tog ret lang tid, ja. Fuck, det bliver også og så skulle man, jeg kan huske det, så skulle man, så når man spurgte tilbage, så må man ikke kigge på skærmen, for ellers ville man afsløre nogle spoilerne. Nej, hvor er det grineren. Skulle man altså gøre sådan, fordi man ikke måtte se, hvad der skete. Nej, hvor er det, det er jo helt mærkeligt. Jeg kan huske, den sagde sådan, jeg kan huske, den sagde sådan en afsluttende lyd, sådan... Nå, nej, det kan ikke. Så kunne man ligesom lytte på den, hvornår den var done. Nej, hvor er det mærkeligt. Det er jo helt fucked. Og så står vi her med iPhones nu, der er... 3 gange mindre, som kan indeholde, altså... Ja, jeg kan huske, at DVD, det var... det lige var kommet frem efter VHS'en der, så kan jeg huske, mine forældre, jeg mener, de sagde de første par gange, sådan, husk lige at spole den tilbage, fordi det var det, de kun havde været vant til, kan man sige. Jeg tror også, jeg fangede mig selv i at tænke, jeg kan ikke spole den tilbage, jeg kan ikke spole... Ja, det var lidt sjovt. Altså, fuck, hvor ændrer tiden så meget. Også bare i forhold til... i forhold til musik for vores generation. Jeg kan huske den første måde, jeg lyttede musik på, det var sådan en Discman, hvor jeg gik rundt med alle CD'er, ja, og klappede den sådan sammen, og havde min høretelefon, og gik rundt med sådan, sidde sådan i siden, så komplet åndssvagt ud. Og efter det, så var der jo MP3-afspilleren. Så var der... Var det streaming lige efter det? Nej, CD. Hedder det ikke en Walkman? Walkman, MP3-afspiller, ja. Og så kommer der jo streaming. Mm. Jeg kan huske, der var det der med, hvordan man overførte, hvad kan man sige, sange på telefon via, ja, var det infrarød eller sådan noget? Ja, vi har Bluetooth. Ja, Bluetooth. Jeg skulle holde telefonen sådan sammen. Men var der ikke også noget, der hedder infrarød? Nå ja, det er en, jo, sorry, det er sådan noget, hvor man, ja, skulle lade dem... skulle man sådan sætte dem sammen, og så tog det bare sådan. Det tog, forestil dig... Det er sådan en party der, Sennheiser. Sådan en 200-300 kilobytes fil, det tog måske 10 minutter før. Hold da, ja. Sådan noget, vi snakker. Ja. Så havde man de der Anders Madsen, du ved, telefonopkald. Børnetelefon. Ja, lige præcis, lige præcis. Sådan. Jeg synes, det er sjovt, hvor meget der er sket bare på vores alder. Nu er vi jo ikke særlig, altså, nu er vi fandme ikke særlig gamle. Nu er vi jo 21, begge to, også to Jones. Fuck, der er sket meget. Mm. Inden for alle mulige ting. I hvert fald, når man tænker elektronik og... Shit. Det er vildt. Det bliver sygt at se, hvad der bare sker på dobbelt så lang tid. Det er jo også hurtigt og hurtigt, jeg tænker. Ja, præcis, altså... Det bliver jo hver evig eneste dag, der bliver der jo fandme opfundet noget nyt, jo, teknologisk. Det er det. Det er sindssygt. Jeg er ikke med øl tilbage. Nå. Men Louis, hvornår skal vi ud og lave noget mere video sammen? Vi har faktisk, vi har måske noget, vi kan budgettere for lige om lidt. Mm. Ja. Hvad tænker du? Fedt, man. Det kan vi godt. Det er fandme fedt, guys. Vi snakker om det i hvert fald. I morgen skal vi til møde med en fyr, som måske, hvor vi måske kan få budgetteret for noget lys. Mm. Yep. Ja, yeah, jeg skal jo være kamera, mand. Det skal jeg jo. Så det bliver... Men du er også blevet god til lys efterhånden, er du ikke det? Jo, jeg skal også ud og lave lys her nu om halvanden time. Om halvanden time? Halvanden time. Om halvanden time? Det er det, jeg skal nu. Nå, du skal ud og filme musikvideo også. Ja. Kan du lige forklare, hvad det er? Ja, jeg kan ikke huske, hvad kunstneren hedder, men jeg kan huske sangen. Den hedder Something New, eller sådan noget. Det er en lidt upcoming kunstner, som er med i pladeselskabet, der hedder Force One. Mm. Som vi blandt andet også lige har lavet noget for i part 2. Vi. Altså der hvor jeg arbejder, produktionsselskab, og jeg skal bare delvist, ikke? Delvist. Jeg er jo freelancer for fanden, ikke? ja, der skal jeg egentlig bare lave en masse sådan noget. Det bliver noget grønt lys og noget. Vi skal lave noget med nogle skygger på ansigt. Vi skal lave et kryds, der går sådan her indover. Ja, så det bliver meget spændende. Jeg begynder at arbejde mere og mere med lys. Det er også det, jeg arbejder meget sådan hovedsageligt med. Ja. Når jeg har været. For jer. Skal jeg lige sige en ting, som et ældre menneske kunne finde på at sige til dig? Kom med det. Har du så overvejet at blive elektriker? Brr. Ja, lige præcis. Brr. Yes, det er super. det er sådan en sætning, man bare gør. Man bare sådan. Ja, okay. Kan du lige tænde lyset? ja, undskyld. Ja. Jeg synes bare, det er sjovt lige at få folks... tanker ind på det, altså. Ja. Altså, er det ikke rigtigt? Altså, hvis du nu har sagt sådan til et eller andet, rigtigt, ja, et eller andet,
Hvad tænker du? Jeg tænker bare, at folk som udelukkende er fan af uddannelsesvejen, at du siger, at jeg har begyndt at arbejde rigtig meget med lys i det her produktionsselskab, og det er jo fucking, fucking spændende og sådan noget. Men så kan det være, at du skulle være elektriker. Altså, ja. Giver det mening? Ja, det giver mening. Mm. Kæmpe fornøjelse at have dig med. Nu er der gået en lille times tid, hvor vi har snakket lidt hist om her om, kan man sige, hovedsageligt mediebranchen og film og tv og video og hvad alle de forskellige ting kan, og relationen til os og sådan noget. Vi håber selvfølgelig, at vi kan finde plads til at arbejde sammen meget mere i fremtiden. Det vil da være fedt. Tak for mig, der med. Det sværeste er, at kunderne ikke ved, hvad de betaler for, når vi siger lysmand. Ja, ja. Hvad er en lysmand? Og så er man sådan, det er en, der styrer lyset. Hvad skal I bruge lyset? Når vi kan få overtaget nogen, så skal vi nok hive dig med igen. Vi ønsker jo altid at have dig med, Louis, der hvor vi kan få råd til det, kan man sige. Nej, men jeg bliver helt overgjort. I hvert fald tak, fordi du har været med i dag. Har Tusind du været tak. Hyggeligt, synes du? Jeg synes, det er mega hyggeligt. Ja. Får man også lige en øl på en torsdag? Ja, så er der lidt hyggeligt der. Når man er 16, jeg troede, når man var 16, man bare smadrede igennem om torsdag. Det gør man også, jo. Det gør man jo også, guys. Hvor så man hen i byen, når man er 16 nu? Bare lige her på Fadrehjem. Altså, jeg synes faktisk ikke, det er så meget byen for mig. Det er meget forskelligt, tror jeg. Jeg har også nogle venner, der tager meget i byen. Men jeg synes, det er hyggeligt at være hjemme hos venner, ligesom med nogle damer. Ja. Tak fordi I har lyttet med. Vi ses derude vi lyttes ved i næste uge til næste Fyraften podcast afsnit på mandag kl. 16. Kan I hygge jer, til vi lyttes ved? Brr, sker! Yeah!